Man bliver så glad af at danse den, og det er også, hvad andre siger og giver udtryk for, at man gør, at det er den mest legende og glade. Og så er dans jo generelt noget, hvor man ikke kan være sur. Så hvis man har haft en træls dag, så er det bare sted til dans. Swing the Shoes er startet for 7 år siden ved, at jeg prøvede at danse lindy hop i København. Og jeg blev simpelthen så glad af at danse, så da jeg kom hjem, jeg kunne ikke finde nogen dans med, så tænkte jeg, at jeg må starte det her op. Og det kunne jeg ikke gøre lige med det samme, men jeg kom så til Harang, nord for Stockholm, en sommer, startede som begynder, og var så heldig, at der kom en underviser, og så fik vi startet tingene op. Og det er 7 år siden, og i dag er vi en klub med omkring 60 aktive dansere, og vi danser på 2 niveauer, og vi danser om onsdagen, og vi har også nogle forskellige workshops, og vi har en festival hvert år i foråret, der hedder The Ugly Duckling Swing Dance Festival, for newbies and swannabes, for helt nye dansere og lidt andre højere niveauer, men primært for nye dansere, inspireret af H.C. Andersen. Jeg startede med at danse lindy hop, fordi jeg havde prøvet andre dansestilarter, og blandt andet havde jeg danset salsa og tango. Og da jeg prøvede lindy hop, så var det simpelthen det mest legende og sjove for mig at danse overhovedet. Og jeg tror, det hænger sammen med, at jazzmusikken består af musikinstrumenter, der leger med hinanden. De battler, og det samme gør man i dansen. Det er simpelthen lege i sandkassen for mig, og jeg bliver så glad af at danse det. De andre danser har deres værdier, men det her, det er den, der er mest sjov for mig. Så hvad er lindy hop? Lindy hop, det er en swingdans, som opstod i New York i 20'erne, i det sorte miljø i Harlem i New York. Og som udviklede sig derfra og blev en meget populær dans i USA i mellemkrigsårene under 2. verdenskrig. Blandt andet fordi den optrådte i rigtig mange film fra perioden som underholdningsindslag. Og siden da, der har dansen sådan efter 2. verdenskrig lidt en lidt sløj skæbne, hvor der ikke er så mange, der har danset, men den er ligesom blevet vækket igen i 1990'erne. Blandet i Sverige og i USA, hvor der er mange, der begyndte at danse, så i dag er det en ret populær swingdans igen. Jeg begyndte at danse lindy hop, og det gjorde jeg, fordi jeg havde lyst til at gå til et eller andet med min kæreste. Og så var der en workshop, og den gik vi til, og det var enormt sjovt. Jeg blev virkelig fanget af det med det samme. Og så gik der et par år, før jeg egentlig fik tid til at dyrke det rigtigt. Men så kunne jeg heller ikke holde op igen. Det er noget, man bliver bidt af i høj grad. Ja, hvad er det, der er så sjovt ved lindy hop, kan man spørge? Det er simpelthen livsglæden. Man bliver så glad af at danse. Det er sjovt. Man rører sig, og man danser med mange forskellige mennesker i løbet af en aften. Så man møder også en masse mennesker, og man får motioneret. Men først og fremmest, så har man det sjovt. Og jeg vil anbefale folk at begynde til lindy hop, hvis de har lyst til at danse, og har lyst til at danse noget, hvor der er mest fokus på at lege og have det sjovt, og ikke så meget fokus på, at det skal være korrekt, eller man skal danse en bestemt stilart. Det er en sjov dans for alle aldersgrupper. Altså. Det sociale er meget vigtigt i lindy hop. Man kommer hinanden ved, blandt andet fordi alle danser med alle. Man har ikke en fast dansepartner. Man mødes bare til undervisningen og danser med alle de andre. Og bagefter, når undervisningen er slut, så danser man det, vi kalder socialdans, hvor man også danser med hinanden, men hvor der ikke er noget undervisning, hvor man egentlig bare hygger sig og danser med hinanden og øver sig på en afslappet og hyggelig måde. Og det sociale aspekt er enormt vigtigt. Også når vi tager ud i byen, nogle gange tager vi til fester eller til koncerter og danser. Og så er det fedt at møde en masse mennesker, man kender, som man ved kan danse. Så har man nogen at danse med til noget fed musik. Så har jeg det bound, så jeg har den der connection.
Det der, det er, man kan gøre det. Ved du hvad, det giver cirklen rigtig meget plads. Det er stort. Det er, lige skal føre den her, men vi er begge to ansvarlige for, at vi ligesom kommer rundt her. Vi viser lige her fra åben gang, så vi har et bar. Her er vi faktisk helt tilbage, hvor vi startede. Og vi er faktisk begyndt at dreje lidt ekstra den her, fordi vi har den her fart, som... Men med princippet, der skal man være her rundt, og så har man... Jeg startede... Det er en rigtig lang historie. Jeg startede med at danse lindy hop ved et tilfælde. Jeg så en video på YouTube og med nogen, der kastede rundt med hinanden og til højre og venstre. Og det gik virkelig hurtigt, den film, der hedder Helter Poppin. Dagen efter, så skrev jeg til en gruppe i Aarhus, og så skrev jeg til en... Og de henviste mig til Odense. Hvor jeg så startede dagen efter, og nu har jeg været her i 5 år. Jeg regner ikke med at stoppe nogensinde igen, når man ikke kan danse mere. Så. Jeg har danset meget hip-hop, showdance, elektroniske dans, som der har været sådan nogle solodanse. Det der har bare et eller andet, det har sådan noget... For mig har det meget sådan gentleman's-dans. Også lidt tilbage til tiden. Jeg kan godt lide at rejse lidt tilbage i tiden. Og lige omkring der 20'erne, hvor swingmusikken den er der, den har en eller anden energi, som andre danser ikke har. Hip-hop har en eller anden energi. Showdance, elektroniske musik har en eller anden energi. Det der har bare en eller anden glad energi, der ikke... Når du kigger ind på dansegulvet, er der ikke nogen, der ser sur ud, når de danser. Alle sammen er bare, ja, yeah, ja, yeah, mere. Så det er så fedt at have den der energifyldte dans. Og så er det fed musik. Kom op af sofaen. Kom. Det er for mig, altså jeg er ikke... Før i tiden var jeg sådan en, der gik meget motionscenter. Det her dans, det får mig bare til at ud og danse i 4 timer. Uden jeg overhovedet har tænkt på, at hov, jeg har bevæget mig i 4 timer. Jeg har haft det vildt sjovt, og det er lidt ligesom at løbe en 8-10 km i timen nogle gange hurtigere. Og så er det bare intervaltræning. Det er grunden til, at jeg anbefaler det til andre, det er fordi den har det der kæmpe sociale miljø. Det er enormt voksne. Du kan tage til cirka mellem 3 og 7 workshops i hele verden lige nu, hver weekend. Så det er kæmpestort. I over i København har de cirka 1500 ugentlige dansere. Så hvis man vil være med på moden, så er det lindy hop og jazzdanse, man sådan skal begynde at fokusere på nu, synes jeg. Det er der ungdom vil hen. Igen, det var et tilfælde, at jeg startede med at undervise. Jeg havde danset i 3 måneder her i Odense. Og så manglede de en stand inden for en underviser, og så startede det der. Og nu har jeg undervist i snart 4,5 år, og jeg underviser på ugentlig plan, både i København og i Odense. Det har givet enormt meget at undervise, og et kæmpe, kæmpe socialt netværk, fordi man snakker med andre topdansere om, hvordan vi opfatter dansen. Og der er rigtig meget fokus på i lindy hop og jazzdanse, at man ligesom trækker tilbage til rødderne og finder det originale. Det som der, fordi det, i 80'erne, der genopfandt man ligesom lindy hoppen, og fandt den igen helt over fra New York. Og så har den fået meget sådan danseskolepræg. Og her de sidste 10 år, man begynder at gå meget tilbage til rødderne, og ligesom finde der, hvor det startede. Og det er der rigtig meget fokus på, og det lærer man rigtig meget som underviser i at nørde de der ting, og ligesom de der gamle figurer, og hvorfor de gjorde sådan her på den måde. Og det påvirker ens egen dans rigtig meget, fordi man bliver nødt til at splitte alle de her ting op til dem sammen igen. Og så er det vildt sjovt at undervise. Det er sjovt at se. Jeg underviser på tophold, og jeg underviser helt nye. Og det er faktisk sjovest at se det helt nye. Dem, der lige er startet, dem vi underviser nu her, de har danset i... Det er 4 uger, de danser nu. Og fra de startede, hvor de ikke kunne eneste trin til nu, hvor de bare laver swing-outs til hurtigt tempo og sådan noget, man bliver så glad, og man kan bare se, han gjorde det, jeg sagde, og hun gjorde det, hun havde. Det ser godt ud, så det er virkelig fedt. Det varmer om hjertet. I'm
Ja, hvis man nu har fået lyst til at prøve at danse lindy hop, så er der faktisk ret mange muligheder. Man kan komme til det, vi kalder swing in, som er bare en introduktionstime, som bliver holdt cirka en gang om måneden, meget ofte på studenterhuset. Og så har vi nogle workshops, hvor man også kan komme inden fra gaden, hvis man har tilmeldt sig altså. Og så har vi den almindelige holdundervisning. Der kan man faktisk starte hver 6. uge. Det vil sige, der kan man når man har lyst, kontakte os, og så kan man gå direkte ind på et hold, selvom man aldrig har danset før. Men jeg vil anbefale, at man til at begynde med kommer til en af de der introduktioner, som tit er en mandag aften, nogle gange om fredagen. Og det kan man se på Facebook og på vores hjemmeside, alt om, hvor man skal dukke op og hvornår det foregår. Nightmare, you've been always speaking. You get up and I'm right.